Jeg tænkte programmør, eller hvad den nu tilsvarende uddannelse er i de sædvanlige uddannelsessystemer. Men det er helt klart sværere at finde rundt på de større uddannelser end her. Fordi du har dit startmodul her, som alle kommer igennem. Som ligesom, hvor du finder ud af, hvilket område du gerne vil ind i. Jeg lavede en aftale med min folkeskole om at tage teknisk set 9. om uden eksamen, og så komme ud og prøve uddannelser. Og det var der, hvor jeg stødte på Aspit, og der prøvede jeg de forskellige uddannelser i landet. At være i en klasse med nørder. Fordi man sidder i en klasse med 8 personer en gang imellem, hvor alle ved præcis, hvad man snakker om.